samlet overblik over de steder, hvor danske turister skal være opmærksomme på en terrorrisiko. Mindst 60 personer er omkommet efter terrorbevægelsen Islamisk Stat, der angrebet en kontrolpost uden for Bagdad. Gerningsmanden kørte en tankvogn fyldt med sprængstof ind i kontrolposten i byen Kila syd for den irakiske hovedstad. Langt størstedelen af de omkomne er civile, og 70 personer blev såret under angrebet. I Grækenland er flygtningesituationen kritisk i de midlertidige flygtningelejre. 10.000 er startet her ved den lukkede grænse mellem Grækenland og Makedonien, og der var både mad, vand, ly forbedret og ordentlige sanitære forhold. Lejren er kommet til Grækenland fra Tyrkiet, der i morgen holder 12 millioner EU's regeringschef om situationen, der vil bare gøre foreløbig status over deres fælles handlingsplan om at bremse menneskestrømmen fra Tyrkiet og ind i Grækenland. USA's tidligere første dame i Nancy Pelosi med den afdøde amerikanske præsident Ronald Reagan i 52 boede sammen med ham i Det Hvide Hus fra 1981 til 1989. I sådan set var Nancy Reagan en kendt skuespiller allerede før de blev gift.